Continuing to play. Jeg står ude foran Svenstrup og Vennembos studie, som er en blandet vand den her i år, til Danish DJ Awards 2010 af årets danske remix af Medinas sang. Og de er lige nu i gang med at remixe en ny sang. Den udkommer her på lørdag, men jeg har været så heldig at få lov til at få et lille sneak kick lyt. Så hvis vi er lidt stille, så kan I følge med mig her, og så kan vi lige se, hvad de bærer på. Velkommen til. Tak. Hvad har I gang i her? Vi sidder fuld gang i noget produktion, som det bliver kæmpestort. Vi er i gang med at lægge noget vokal på et af vores numre, som vi vil give en snas af på lørdag, hvor vi jo skal spille et gilde leje. Der holder vi slags release, ja. Ja, I kommer til at høre det på lørdag, men der er sådan rimelig store planer om det her, det bliver crazy. Jeg har en kammerat, der står inde i boksen nu, og vi er ved at lægge en sindssygt fed vokal på et nummer. Men I kan lige prøve at høre lidt om, hvordan det lyder. Er du klar derinde, eller hvad? Super, vi kører. Peter, du må godt være så lidt mere aggressiv i når du siger bas. Du må godt være så lidt mere energi. Ja, kan jeg nok. Kan du følge mig? Jeg giver den hele okay. Ja, det er super fedt. Super, bare kom ud. Det lyder da helt vildt fedt. Ja. Det bliver vildt på lørdag, tror jeg. Det bliver så fedt på lørdag. Jeg glæder mig til at spille folk. Jeg tror, at det kommer bag på folk. Ja. Det bliver helt vildt, jo. Det bliver sindssygt fedt, det der, mand. Nummer kommer til at hedde Ulven Peter med bassarm. Man kan få det på mandag på iTunes. Det bliver sindssygt fedt. Vi holder release på lørdag i Gilde Leje. Det bliver, ja. Basser, glamour. Basser, glamour. Basser, glamour. Basser, glamour. Det er nice nok. Jeg vil have noget Basser. Ej, hvad for en arm, Peter? Ah, det er bare pis. Det er pis. Men det er god nok, Svenstrup Vennembo. Vi kommer på lørdag til Sound 2010 i Gilde Leje Paradise Edition. Det bliver crazy. Der kommer også DJ Rex og spiller, vores gode kammerat. Og Mary Swan kommer også og giver den op. Så det bliver wild. Så man kan sige, der er lidt til enhver smag. Lige præcis, og vi er også en masse Paradise-deltager, der kommer hen. Minimum... Ja, hvad, vi er 5-6 stykker. Ja. Så vi gider ikke sige navnet, det er hemmeligt. Nej, men I kan komme, I kan møde op, og så kan I se, hvem er det, der kommer. Og få en lille drinks med os. Ja, der er billige priser i baren, så det er bare med at tage bilen, og så køre til Gilleleje og give den... Basser.